Der sker her, det er, at vi er nået til der, hvor jeg lod 2 masker løbe sidste gang. Der er så 2 omslag, og de skal bare strikkes. Når du kommer forbi dem, så skal du lade 2 nye masker løbe. Så strikker jeg hen til enden og vender. Se, der går ligesom i sådan et V. Jeg har vendt nu, og nu skal jeg så til at lade det næste maske løbe. Ja, nu tabte jeg den der, men det er faktisk en, der skal løbe. Nu samler jeg lige op. Se, der lod den en løbe, så det vil sige den næste og den næste der imellem, de skal løbe. Og så strikker jeg hen til enden. Godt se, den løber ned til der, hvor der var et omslag.